Sabe? Vi kan afgøre. Hele det her sådan Rebels koncept, synes jeg rammer spot on. Og så laver hun de vildeste sko. Du dyrker alt i det her. Man kan jo både, man kan ro, og man kan jo yoga, og... Så er en rebel jo noget sejt. En, der tænker stort, drømmer stort, og udlever så meget, som nu er en kvinde muligt. Og en rebel kan også godt være en mand, men det er bedre, når det er en kvinde.